Yeah. Still moving this flavor. Yeah. Flavor. Tak skal du have, Bobby. Og fra de gamle fremholdte maskiner til de helt nye. You know what? I like to play it. For mange mennesker er 1. april bare en helt almindelig dag. For en crime writer er det fucking juleaften. Feliz Navidad. Normalt er det de kendte, der er i fokus, når der kører Zulu djævleræs. Men rammerne omkring Nysumbanen vil slet ikke være de samme uden en række ildsjæle med benzin i blodet. De er sjældent i fokus, men dem stiller vi skarpt på her. Hurtige biler uden smækkertøser er som Erik uden Annie, eller som et Ford uden fanger, ikke et tv-program. No diggity. No doubt. Danmarks grimmeste telt er blevet til Danmarks fedeste rum. Velkommen hjem. Er I spændte på at se jeres nye hjem? Skal de have lov at se deres nye hjem? Ja, det er fedt! Ja, det er fedt! Ja, det er fedt! Det er rigtig godt. Det er jo luksus. Kunne du også godt tænke dig at være tv-vært, men føler du bare ikke, du er god nok til det? Det kan være, du er lige så dårlig som ham her. Ja, det er lidt irriterende, fordi du... fordi jeg ved sgu ikke lige rigtig, hvad jeg skal sige her. Det kan også være, du er lige så talentløs som hende her. Jeg kan ikke finde på mere at sige. Der er der pres på. Det kan også være, du er lige så grim som ham her. Nu er der håb forude. Nu kan du nemlig tilmelde dig UPS Live store endagskursus vært for en aften.